7. december, kapitel 7, uventet besøg. Da mor vækkede Felix, var klokken næsten 11. Kom så ud af fjerne din sovetryne, sagde hun smilende. Vi kører snart, så hvis du skal have noget mad, skal du skynde dig. Felix havde helt glemt, at han skulle med i hallen for at se Trine spille håndboldkamp. De kom over i hallen i god tid. Der var ikke kommet andre fra Trines hold endnu, men Rasmus og hans hold spillede kamp på banen. Felix kunne se, hvordan Trine fulgte ham med øjnene. Da Rasmus var færdig med at spille, havde Trine sørget for at placere sig sådan, at han gik forbi hende på vej ud til omklædningsrummet. Hej Rasmus, du spillede godt, sagde hun lidt nervøst, da Rasmus kom gående hen forbi hende. Han løftede det ene øjenbryn og kiggede ned på hende. Okay, svarede han kort og gik videre sammen med en af sine holdkammerater. De hviskede et eller andet og begyndte så at grine. Trine blev helt rød i hovedet, og Felix kunne se, at hun blev rigtig ked af det. Han ville ønske, at han kunne gøre noget for at hjælpe hende. Hun var jo trods alt hans storesøster, og måske ville hun så også være lidt sødere mod ham. Resten af søndagen var gået hurtigt, og nu sad han i den bløde lænestol i stuen med et gammelt nummer af Superman. Mor og far sad i sofaen med hver sin kop kaffe, mens nyhederne kørte i fjerneren. Trine var henne hos en veninde. Felix sænkede tegneserien lidt, så han kunne se, hvad der foregik i kassen. Dagens helt store nyhed var åbenbart, at der havde været indbrud og brand på Statsbiblioteket. Det interesserede ham ikke ret meget. Så var Supermans kamp mod Lex Luthor meget mere spændende. Men et enkelt ord rykkede dog Felix' opmærksomhed væk fra Superman, selvom Lex lige havde taget et stykke kryptonit frem. Det var nyhedsverdenen, der havde sagt det. Dusør. Felix lagde bladet på armlænet og lyttede. Vi stiller om til Louise Fransen, der står foran Statsbiblioteket. Tak, Birgitte. Jeg står her med Hans Højgaard, direktøren for Statsbiblioteket. Kan du sige, hvad status er nu? Jo, altså, branden startede tæt på indgangen, hvor der hovedsageligt er fagbøger. Vores samling af gamle og værdifulde bøger ligger i den anden ende, så de blev heldigvis ikke beskadiget. Men til gengæld så er 3 af vores ældste og mest værdifulde bøger blevet stjålet. Det er frygteligt. Direktøren sænkede hovedet og tog en dyb indånding. Jeg kan forstå, at I allerede har udlovet en dusør til den, der kan skaffe disse bøger tilbage. Ja, de 3 bøger er en del af en uerstattelig samling på 6 bøger, som der ikke findes andre eksemplarer af. De er nogle af de mest værdifulde bøger, der findes på verdensplan, så det er altafgørende, at vi får dem igen. Derfor har vi udlovet en dusør på 1 million kroner til den, der skaffer dem tilbage. Mange tak, Hans Højgaard. Jeg får nu at vide, at vi stiller om til Jonas, der står sammen med Bjørn Borg, indsatslederen for politiet. Værsgo, Jonas. Felix havde hørt nok. 1 million kroner. Høj, hvor ville han gerne have dem. Sikke et juletræ, de kunne få. Felix forestillede sig, hvor stort et træ man kunne få for 1 million kroner. Det var koloenormt. Han begyndte næsten at grine ved tanken om, at det træ skulle stå i deres stue. Men hvordan skulle han nogensinde kunne finde de bøger? Felix tænkte på dusøren igen, da han lå i sengen. Han fantaserede om alle de ting, han ville købe, hvis han havde 1 million kroner. Han havde ikke sovet længe, da han hørte en fjern stemme blive højere og tydeligere. Felix! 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 Felix, vågn op! Nogen løftede hans ene øjenlåg og stirrede ind i hans øje. Hallo? Er du der? Sagde stemmen igen, mens den bankede på øjenæblet, som om det var et vindue. Felix vågnede nu helt, og en varm følelse strømmede igennem ham, da han så, hvem det var, der havde vækket ham. Tugge, jublede Felix, mens han prikkede til Tugges store mave. Så faldt han bagover i dynen og slog en brud. Nå, så kunne du vågne. Jeg har råbt til dig i en evighed. Er du klar over, hvor hårdt det er at kravle rundt på dig? Tugge trillede en halv omgang og kom så besværet på benene igen. Hvad laver du her? Hviskede Felix og smilede. Jeg troede aldrig, jeg skulle se jer igen. Ja, det var heller ikke meningen, men der er sket noget frygteligt, som har ændret alt.
og vi har brug for din hjælp. Tugge kiggede op på Felix med håbefulde øjne og flettede hænder. Jeg er klar, sagde Felix uden at blinke. Hvad skal jeg gøre? Felix lænede sig længere frem. Tugge hviskede. Vi har mistet noget af det mest værdifulde, vi har. Det er stjålet fra vores allerhelligste skatkammer, og det er livsnødvendigt, at vi får det tilbage hurtigst muligt. Felix lyttede spændt. Hvordan kan jeg hjælpe? Tugge kiggede ned i dynen. Det er gnomerne. Han kiggede op igen. De har stjålet noget, der tilhører os. Vores vagter nåede at flygte for at advare os, men nu har gnomerne spærret alle døre til skatkammeret, så vi har ingen mulighed for at sende forstærkninger, og nu er den eneste vej igennem menneskenes verden. Han kiggede på Felix med de bedste hundeøjne, han kunne præstere. Og i min størrelse kan jeg transportere jer hurtigt derhen, spurgte Felix. Ja, lige præcis. Tugge vendte blikket væk, som om han skammede sig lidt, eller skjulte noget. Der var stor uenighed om, hvorvidt vi skulle spørge dig, men du er vores eneste chance for at få skatkammeret tilbage, så vil du hjælpe os. Hold da op, tænkte Felix. Hænderne blev helt klamme. De var jo i krig, havde Tugge sagt til ham. Men inderst inde havde Felix dog allerede besluttet sig. Ja, jeg vil gerne hjælpe jer. Tugge sukkede dybt, og Felix så, hvor lettet han blev. Ja, Felix lugtede det faktisk også, for Tugge havde sluppet en ordentlig sniger. Det lugter af hvidkål, nåede Felix lige at tænke, før Tugge sagde noget igen. Fantastisk. Men vi har altså travlt, Felix. Jo hurtigere vi er der, jo mere kan vi redde. Felix kiggede på vækkeuret på natbordet, der viste 22:30. Men jeg skal jo i skole i morgen. Skole? Sagde Tugge, mens han rynkede panden. Det er der slet ikke tid til. Vi skal afsted med det samme, nu. Felix havde aldrig før været alene ude så sent om aftenen. Men han kunne jo ikke svigte nisserne. Okay, sagde Felix og nikkede. I kan være i min skoletaske. Super, Felix. Så henter jeg de andre. Mens Felix ventede, sad han og tænkte på, om det mon var starten på et liv som kriminel, og om næste skridt var at sidde i fængsel. Han hørte en svag lyd bag sig og drejede hovedet. Tugge var vendt tilbage sammen med 9 andre nisser. De stod lidt nervøse bag ved Tugge. Felix smed bøgerne i skoletasken ind under sengen, og de skyndte sig over til nisserne, og da han satte sig ned lige foran dem, fik det de 9 til at fare sammen og trykke sig op mod muren. Kun Tugge blev stående. Så er jeg klar. Hvad nu? Vi hopper ned i din taske, og så får du os hen til adressen hurtigst muligt. Når vi er fremme, fortæller jeg, hvad der skal ske. Hvilken adresse er det egentlig? Felix fandt et stykke papir og en blyant. Tugge fandt også et stykke papir frem fra sin ene lomme. Victor Albertsvej 1, 8000 Aarhus Centrum. Den vej vidste Felix ikke, hvor lå. Okay, så bliver vi nødt til at cykle ned til busstationen og høre, hvilken bus vi skal med. Tugge var den sidste, der kravlede ned i tasken. Han kiggede op på Felix. Nu har du styr på det, ikke, Felix? Felix nikkede. Godt. Og vær nu forsigtig med tasken. Felix nikkede igen, og så gled Tugge ned til de andre. Inden Felix lukkede tasken, så han de 20 øjne kigge nervøse op mod sig. Han havde ansvaret for deres liv nu. Felix følte stoltheden boble inden i sig. Den kolde aftenluft slog ham i ansigtet, da han lukkede hoveddøren op. Mor og far var gået i seng, så det var ikke noget problem at snige sig ud. Felix kunne mærke, at han havde en knude i maven, og tankerne for rundt i hovedet på ham, da han cyklede ned mod busstationen. Hvad var det, han havde gang i? Felix fandt den bus, han skulle med, og satte sig helt bagerst i den.
Der var kun 3 andre i bussen, og de sad op foran. Tasken satte han på skødet, og da han åbnede den, lugtede det, som om nogen havde smidt en stinkbombe. Hvad i alverden er der sket? Hviskede Felix, mens han holdt sig for næsen. De 10 i tasken hostede og hev efter vejret. En af nisserne svarede, mens han viftede med den ene hånd foran ansigtet. Tuke slog en hørmer kort efter, at du satte dig på cyklen. Stanken fik desværre et par stykker af os til at kaste op. Felix's øjne fandt Tuke, der havde bøjet hovedet. Tuke altså. Tuke kiggede op. Han var rød i hovedet. Ja, jeg skulle nok ikke have taget den 3. portion kål til morgenmad. Den portion fik de andre til at brokke sig. Du havde nær dræbt os alle. Din tarmgas kunne bruges som et våben. Der er der ingen, der spiser kål til morgenmad. Felix tyssede på dem og forklarede, at de skulle af ved det 6. stoppested. Mens de kørte, sad Felix og smilede for sig selv. Tænk, at han sad her i bussen med 10 ægte, sprællevende nisser. Han havde snedet sig ud hjemmefra og skulle nu hjælpe med at redde uvurderlige skatte. Det var vildere end den vildeste film, han nogensinde havde set. Så er det ved næste stoppested, vi skal af, tænkte Felix, da de havde kørt et stykke tid. Og han begyndte at gøre sig klar. Da Felix steg af, og bussen tøffede videre, begyndte han at gå. Der gik ikke længe, før en enorm bygning tronede sig op foran ham, og Felix stoppede op. Den bygning har jeg da lige set i nyhederne, tænkte han. Det er jo statsbiblioteket. Felix tog hurtigt skoletasken af skulderen og flåede den op. Er det statsbiblioteket, vi skal ind på? Tuke kiggede på ham. Ja, du må finde en vej ind, og så fortæller jeg, hvad vi gør, når vi er kommet ind. Foran statsbiblioteket så Felix en kameramand og en dame, der lige var begyndt at interviewe en anden mand. Felix gik tættere på, og så kunne han høre, hvad de snakkede om. De nævnte, at der var blevet stjålet endnu en værdifuld bog fra den samling, Felix havde hørt om i nyhederne. Felix begyndte at gå i en bue udenom dem. Han så slet ikke, at kameraet nu pegede direkte mod ham. Alle dørene til statsbiblioteket var låst. Først, da han kom om på bagsiden, så han en mulighed for at komme ind. Der var en brandtrappe, og øverst oppe var der en knust rude, der var dækket med plastik. Han drejede hovedet og hviskede. Hold fast, nisser, jeg kravler op. Han spyttede en lille klat i den ene hånd og gned hænderne sammen. Hvad det skulle hjælpe, vidste han egentlig ikke, men det han havde set helten gøre det i en film engang, og så må det jo virke på en eller anden måde. Så er vi inde, Tuke, hviskede Felix, da han havde fjernet plastikken og var kravlet ind. Super, svarede Tuke og kravlede op i hånden på Felix. Nu skal du høre, hvad du skal gøre. Men inden Tuke kunne fortsætte, afbrød Felix ham. Hej, nu skal du høre. Jeg er lige trængt ulovligt ind på statsbiblioteket, hvor der har været brand og er stjålet 4 bøger, så nu vil jeg have nogle svar. Tuke kiggede underligt op på ham. 4 bøger, siger du. Det er det kun 3. Nej, ham manden udenfor sagde, at der var blevet stjålet endnu en bog, og nu vil jeg gerne vide, hvad det er, der sker her. Tuke rystede på hovedet. 4 bøger nu. Det er ikke godt. Det er slet ikke godt. Han kiggede på Felix. Hør her. Det er da ikke tid til nu. Men når det her er overstået, lover jeg dig, at det hele er okay igen. Men vi er her jo ikke for... Vi er her for at redde de sidste 2 bøger fra oldsamlingen. Oldsamlingen? Felix' øjenbryn løftede sig spørgende. Tuke satte fingeren for munden. Senere. Han kiggede sig omkring for at tjekke, om de var alene. Du skal ned på etagen nedenunder. Der er en stor glasvæg, og det er bag den, de sidste 2 bøger befinder sig. Gnomerne er der sikkert stadig, men planen er også at gå direkte i deres fælde, og så afsløre vores hemmelige våben. Hvad for et våben? Felix
gennemgik alle mulige våben i hovedet, lige fra en stegepande til et jagerfly. Det er dig, Felix, sagde Tugge, og trak noget frem fra sin lomme og rakte det op mod Felix. Her. Felix så med det samme, hvad det var. Huen. Hvad skal jeg med den? Spurgte han. Tugge så bagud. Havde han hørt noget? Lyset fra månen faldt ind gennem vinduerne og fik statsbiblioteket til at ligne en scene fra en gyserfilm. Felix kiggede også, men kunne ikke se noget. Tugge sænkede stemmen. Du tager den på, når vi er kommet ned på næste etage, og så går vi alle i gnomernes fælde. Når de så kommer frem, tager du huen af og vokser til menneskestørrelse. Og så. Tugge slog den ene hånd ind i den anden. Er du med? Felix nøjedes med ikke. Hør her, Felix. Gnomerne er modbydelige og hæslige væsener, der uden at blinke vil slå os alle sammen ihjel. Forstår du? Felix nikkede igen, og denne gang lidt mere sikkert. Godt, så lad os gå derned. Tugge hoppede ned i tasken igen. Forsigtig som en ninja listede Felix ned ad trappen. Han gik forbi flere lange reoler med bøger og stoppede ved et skrivebord, der stod langs væggen foran glasvæggen. Så er vi her, hviskede Felix, da han havde sat sig og åbnet tasken. Godt, Felix, svarede Tugge. Tag huen på, så begynder vi at gå. Felix tog huen på. Smerten kom øjeblikkeligt, men han havde faktisk savnet den. Så blev der lagt en fast hånd på hans skulder. Det var Tugge. Kom så, sagde han. Felix rejste sig op og så, hvordan de andre nisser stod og kiggede på ham. En af dem tog en taske af ryggen og begyndte at hive sværd og skjolde og lange stave op af den. Wow, tænkte Felix, det må være en magisk taske. Til sidst hæv nissen en stor kølle op, som han gav til Tugge. Sektionen med de ældste bøger var afskåret fra resten af biblioteket af glasvæggen, som havde en stor glasdør i midten. Tugge gik helt hen til glasset, satte en finger på og kørte den rundt i et liggende 8-tal. Da han løftede fingeren igen, begyndte en streng tone frem ved bunden af glasset. Den fortsatte i en blød bue og endte ved gulvet igen. Døren var klar. Tugge åbnede den med et let puff. Han så rundt på de andre. Så er det nu, gutter. Hold jer samlet og gør ikke noget, før jeg siger til. Og Felix, du er klar til at smide huen, når jeg siger til. Jeg er klar, svarede Felix. Så gik de ind. Da de kom et stykke ind, fornemmede Felix, at der var et eller andet galt. Der var en spænding i luften, som fik hårene i nakken til at sitre nervøst. Det var, som om mange øjne kiggede på dem, men han kunne ikke se noget. De gik længere ind i rummet, forbi 2 store træreoler med stakkevis af bøger, der fortsatte næsten helt op til loftet. De var næsten henne ved de 2 næste reoler, da der lød et højt smæld et stykke fra dem, og et dunk lige bagefter, som lød meget tættere på. Alle nisserne stoppede brat op. Det gav et sæt i Felix, der automatisk dukkede sig. Han kiggede rundt efter lyden, men så intet. Først da han rettede blikket op foran nisserne, så han det. Der sad en lang sort pil i gulvet lige foran den forreste nisse, som nu begyndte at danne en cirkel med de andre, mens de pegede med deres våben ud i alle retninger. Felix kiggede rundt, men han kunne ikke se noget. Men så, ud af det blå, kom de. Gnomerne. De kom frem fra alle sider. Nogle nede ved gulvet, andre oppe på reolerne. Alle med deres våben rettet mod nisserne og Felix. De havde omringet nisserne nu, men de angreb ikke. De ventede uden at sige en lyd. I det samme lød kirkeklokkerne udenfor. 12 slag brød den uhyggelige stilhed. Det var blevet midnat. Glædelig 7. december.